Der er rigtig mange gode grunde til at besøge ferielandet Karrebæksminde. Enten du er dagsturist og vil hoppe en tur i vandet, eller du vil tilbringe længere tid i området, der vokser hver sæson fra de vinterlige 1800 indbyggere til over det tredobbelte i højsæsonen. Karrebæksminde rummer blandt andet et aktivt museum, hvor den permanente udstilling suppleres med skiftende udstillinger af kunst, kunsthåndværk og foredrag, som det vi skal overvære her, hvor Lars Rostgaard fortæller om sin store passion, de vilde fugle. Og så skal vi måske lige have med, at museumshuset er Karrebæksmindes ældste bygning, som oprindeligt var materielgård og beboelse for opsynsmanden omkring den første kanaludgravning. Vi har overværet Lars Rostgaards foredrag om egnen og dets fugleliv, og her lader vi ham i udpluk fortælle om nogle af de mest almindelige fuglearter, der kan ses. Vi starter med stor præstekrav er det. Den er meget genkendelig på sit orangefarvede næb, og så sin korte ben og sådan lidt tykmavet af den. Og så står der en lille pullert der, som er en unge af den store præstekrav, som jeg har der. Stor præstekrav med sit orange næb, blandt andet. Det er sådan rimelig afslørende. En anden fugl, man næsten ikke kan undgå at se, når man kommer til Karrebæksminde, i hvert fald ude ved Mindegab i vinterperioden, der ligger der trollinder. En masse. Det er den mest almindelige af andefuglene hernede. De ligger og suser rundt i store mængder. Musvåg, ikke fordi den er sådan en karakteristisk fugl for Karrebæksminde, men den kommer dog forbi. Især i efteråret, i træktiden, der kommer der en del musvåger henover. Den er svær at tage fejl af, musvågen. Den er stor og bredvinget, men et af kendetegnene, det er sådan den sorte bagkant på sorte vingebagkant og sort kant for hale, for enden af halen. Kommer i alle mulige farver? De kommer nemlig i mange forskellige farver, ja. Men de, som oftest, så er de i den brune udgave. Et andet kendetegn, det er det her lyse vingebånd, der kører hen over det, kører hen over brystet. Det er også meget karakteristisk for musvågen, for den almindelige musvåge. De helt hvide, man ser om vinteren, er der noget med de fra Sverige, eller hvorfor er de helt hvide? Ja, den har haft mange navne. Da jeg var dreng, der hed den en loddenbenet musvåge eller vintermusvåge. Nu er den omdøbt til at hedde fjeldvåge. Og det er, den yngler ikke i Danmark. Den er en lille smule større end musvågen og kommer kun på besøg i vinterhalvåret. Så det er ikke den samme? Jeg troede bare, nej, det er den samme, der skal. Nej, det er det ikke. Det er to forskellige arter. Okay. Den er meget genkendelig, fordi nu springer vi lidt i det, men lodden eller fjeldvågen, den har et sort buskjold, og så er den meget karakteristisk også, når man ser på dens hale. Den har et meget bredt sort bånd, og så ellers en hvid overgump eller hvid hale på oversiden. Det er, og så en lille smule større. Den vil tit stå stille og muse i luften, når den jæger på samme måde som den her, som er tårnfalken, en af vores allermest almindelige rovfugle. Den, når man kører ud langs med landevejen eller ned i ja, et sted, der er typisk, det er rundkørslen inde ved zoologisk have eller produktionsskolen. Der kan man næsten altid se en tårnfalk, der står på svirrende vinger, eller i grøftekanten ud langs med Karrebæksvej, eller ud mod overdrevet, der står den på svirrende vinger, altid op imod vinden. Det vil sige, hvis man er i tvivl om vindretningen, så kan man kigge på tårnfalken, fordi den står jo faktisk og flyver en lille smule fremad, bare i samme tempo, som den bliver skubbet tilbage, så den står stille. Den har sådan et infrarødt syn, det vil sige, at den kan se
mus, der bevæger sig under sneen også, for eksempel. Det har man registreret, at den kan stå stille og pludselig puff ned i sådan en snebunke der, og så har den en mus med op. Det er dens foretrukne føde, det er små knæver. Handen af tårnfalken, den har sådan en gammel hand, den har grå ryg. Den er så det er formentlig en ungfugl eller en hund, den der. De er brune. Og der sidder en musvåg. Musvågen, den oplever man jo også siddende på pæle langs med vejen. Dens måde at jage på, det er det, som man kalder standjagt, at den sidder bare stille og venter på, at der kommer et eller andet forbi. Mus eller et eller andet småkravl, og så puff ned og snapper den. Man kan også opleve, at de går på dens flade konvolutter rundt ude på en græsmark. Der går de og samler regnorm. Så de lever faktisk en del af regnorme eller små larver, hvad de kan gå og samle op ude på marken. Rød glente, de har det godt efterhånden. Der bliver flere og flere af dem i Danmark, og der er en del ynglefugle. Måske ikke lige hernede på Karviks Mindekanten, men de kommer dog forbi her. Og den kommer man til Sydsverige, så vrimler det rundt med røde glinter. Det er den mest almindelige rovfugl på de kanter der. Men den er også meget almindelig hernede. Kendetegnene på rød glinte, det er dens kløftede hale. Dens meget kløftede hale, så er det en næsten 100% sikkert en rød glinte. Eller har den de der hvide vingefelter derude, så er det rød glinte. Det eneste, man kan tage fejl af med glinterne, det er den sorte glinte, som rent faktisk er verdens mest almindelige rovfugl. Den er alle steder, undtagen i Danmark. Og det er ikke helt rigtigt, fordi men op i Nordeuropa, der er den ikke særlig almindelig. Den kan ligne til forveksling. Dens hale er bare slet ikke så kløftet som den røde glinte. En anden af vores meget almindelige rovfugle, det er sporehøen. Den er nok mere almindelig end tårnfalken. Dens jagtteknik, det er at komme strygende i lavt højde hen over igennem haverne, hen over hække og rundt om træer. Den kommer susende og laver sådan et overraskelsesangreb. Så folk, der har et foderbræt ude i haven, de vil mange gange opleve, at sporehøen, den kommer susende og napper en af de der småfugle. Det er dens foretrukne føde, det er små eller småfugle. Hos sporehøen, som hos de fleste andre rovfugle, så er det hunden, der er den store. De kan være næsten dobbelt så store som hannerne. Det gælder sporehø, duehø og vandrefalk og nogle af de. Det er ikke alle, at det er så markant størrelse eller stor forskel, men blandt andet hos sporehøen, der kan der være meget stor forskel, altså størrelsesforskel. Her kommer der lige en sporehø, og det er formentlig en hund, fordi den er stor i forhold til tårnfalken, som er foran. Og den skal bare lige ned og drille den, og lige genere den lidt. I vil ofte opleve, at der er rovfugl i luften, så kommer kragerne eller alle mulige andre og skal hen og mobbe dem og genere dem og drille dem, men de gør det også indbyrdes, hvis de kan slippe afsted med det, så skal de lige ned og sådan irritere dem lidt. Og det er det, sporehøren lige skal ned og drille tårnfalken her. Den flyvende dør, som den bliver kaldt, Europas største ørn. Og de har det rigtig godt i Danmark. Det er ikke ret mange år siden, at den var meget, meget tæt på udryddelse.
Og pludselig så har de fået sådan en opblomstring, og som jeg skriver det, at i 95, der var der ingen, før 95 var der ingen ynglende havørn tilbage i Danmark, men her sidste år, der var der tæt på 100 par, og det er gået pænt stærkt, og der er flere ynglende havørn i området, altså, ikke på Enø, men Gavnø og Vejlø og længere derude er der ynglende havørn. Den er jo imponerende. Jeg kan ikke sige det tit, men man oplever den da også på strækningen ude ved Bornakkeskoven eller ud over fjorden. Og især i vinterhalvåret er der jo masser af havørn rundt omkring. Det er en ung havørn. Man kan næsten ikke tage fejl af en havørn, fordi den er så stor og så bredvinget. Men det, der er kendetegnet for det, det er den kileformede hale. Hvis den ikke har det, så er det ikke en havørn. Så kunne det være en stor skrigeørn eller noget andet stort ørneværk. Men har den kileformede hale, så er det en havørn. Og har den hvid hale, så er det en gammel havørn. Den bliver kønsmoden, når den er omkring 5 år. Så der er den fuldt udfarvet. En af vores 3 svanearter i Danmark, det er sangsvanen. Den er der ikke ret mange ynglepar af. Ganske få. Men den, til gengæld så besøger den blandt andet Karviksminde og småfjordene hernede omkring i vinterhalvåret. Og vi kan høre dem liggende ude og snakke ude på fjorden i aften- og nattetimerne. De gokker også lidt, når de flyver, og deres vinger siger ikke noget til forskel fra knopsvanen, som har det der piftende lyde fra sig når i flugten. Den eneste, at man kan tage fejl af med sangsvanen, det er pibesvanen, som også er gulnæbet. Der skal man kigge godt efter, fordi det blandt andet, så er det størrelsen på det gule felt, der kan gøre, der adskiller pibesvanen og sangsvanen fra hinanden. Der bliver set pibesvaner hernede, men de allerfleste af dem, det er sangsvaner. Stemmerne er også forskellige. Den blå juvel, isfuglen, den har sit navn fra tysk, hvor den hedder Eisvogel, og så, som betyder jernfugl. Og det er jo mere nærliggende, fordi den er den farve, den har. Vi har også isfugle hernede, og det er ikke ret tit, man ser dem, men hører man sådan et pssst, og så ser sådan en blåt lyn hen over vandoverfladen, så er det en isfugl. Den er også en af de fuglearter, som faktisk har det meget godt, altså og der bliver flere og flere af dem som ynglende, ikke hernede, men rundt omkring inde i Susåen og rundt omkring strømmende vand. Den bygger reder ved at grave en vandret gang ind i brinken, og så ligger den sin æg og laver sin rede og æg ind i bunden af den der brink der. Hernede der vil det være i vinterhalvåret, at man ser den. Altså hvis man ser den herude nu, så er det formentlig fordi den har en rede et eller andet sted. Den flyver ikke 10 km for at fiske. Og jeg ved ikke, hvor de har redet henne, men jeg vil da formode, at der er redet inde i Susåen op til flere deroppe af. Det er der. Jeg er gået ude ved Havsholm ved det der gamle vandhistorie. Ja. Og ved det gamle Susåløb. Der er en Christian Sørens havn, der er isfugl. Er der også isfugl op? Ja. Jeg ved ikke, om de er under. Ja. Det er også i vinterhalvåret, ikke? Jo, det er sådan, jeg har set dem nok. Ja, jeg har også set dem nede i kanalen og rundt omkring, sådan i vinterhalvåret. Og det der, det er en trebenet hættemåge.
Ja, eller den ser trebenet ud, ikke? Men det er så den bagved. Hættemågen, den har sin chokoladebrune hætte i yngletiden. Den får den ret tidligt eller sidst på vinteren, hvor at der er den en stor og bredskuldret hættemågehan, hvis den har en stor og kraftig farvet hætte. Kort efter yngletiden den er overstået, så mister den hætten, og så har den kun sin sorte plet bag øjet der. Det er, så ser hættemågen ud på den måde resten af året. Der er rigtig mange, der kender viben ude i rundkørslen, der går rundt derude i grøftekanten. Men ellers så er viben en af de fugle, som faktisk har det lidt vanskeligt, fordi det er jo sådan en til de våde enge eller en ær fugl, som har lidt trange tider, fordi at det intensive landbrug formentlig, altså der er ikke ret meget fødegrundlag på de der meget velfriserede marker, hvor der ikke er ret meget smådyr, kravl og insekter. Nå, altså har vi dem med hele året nu, i år for eksempel? Ja. Det er ikke normalt, ikke? Jo. Jeg synes altid, man sagde, nu kommer viben, så er det ved at være forår. Ja. Men nu synes jeg, at jeg har set noget hele vinteren. Ja, det er det også. Jeg kommer til det, men jeg kan godt lige sige kort om det nu. Viben, den hører til dem, der hedder vejrtrækkerne. Det er viber og lærker og stager, som man lige præcis for de tre arter siger, når man nu er foråret kommet, fordi nu er stæren kommet, eller nu er viben kommet, eller nu er lærken kommet, men de er indrettet på den måde, at de trækker frem og tilbage, alt afhængig af temperaturen. Så er det en mild vinter, så kan vi se stære, lærker og viber hele året. Ikke? Men bliver det pludselig meget koldt, så trækker de sydpå, så trækker de væk herfra, fordi nu bliver muligheden for føde, den bliver minimeret, så er de nødt til at trække væk. Så bliver det mildt, så kommer de tilbage igen, fordi det gælder om at komme op og få ind i de gode pladser. Ikke? Så de kan ligge sådan og suges lidt frem og tilbage. Ganske almindelig gråand. Ja, en hund. Det, der er med alle ænderne, det er, at de har det der vingespejl, som det hedder, som er forskellige farver fra art til art. Og lige hos gråænden, der er det blåt. Og så, når man har styr på vingespejl, så kan man hurtigt kende ænderne fra hinanden. Og det er formentlig også derfor, at de har det, så de kan kende hinanden på vingespejlet. Mursejler. Som er en fugl, der lever stort set hele sit liv i luften. Den er kun fast rundt under fødderne, når den ligger æg, eller er oppe i sin rede og udruger ægene. Resten af tiden befinder den sig i luften. Den både sover, og de passer, og de gør alt flyvende. Det er lidt pudsigt, men det fungerer. Man kan se mursejlere stige højt til himmels om aftenen, så de næsten er ude af syne, og så går der et minut eller to, så kommer de svævende ned igen på helt stive vinger. Der sover de, har man fundet ud af. Nu var det ikke så lang tid, eller det er faktisk allerede startet, så ser man de der ungfugle, og både unge og gamle mursejleflokke, der kommer, de ræser rundt i et hestblæsende tempo, og gerne inde i byerne, hvor det er imellem høje bygninger, og man hører dem komme med de der skrig, eller at de viner rundt. Det er sådan nogle knallerbander, der bare er på turné. Og igen en skarv, og en skarv i forårsdragt. De har de her hvide lårpletter, som
de kan bruge til at påkalde sig opmærksomhed for artsfæller, når den sidder på en gren eller på en redekant, og så blaffer med vingerne, så kan den blinke med de der pletter ved og henholdsvis vise den frem og dække den til, og vise den frem og dække den til. Det er en almindelig ryle. Den er den mest almindelige, det er navnet, og den er i sommerdragt. Det viser tydeligt det der sorte buskjold. Den bliver sådan lidt mere anonym, når den taber, ligesom alle andre fugle, der, om de er i pragtdragt eller i vinterdragt, er der stor forskel på. Men den er i sommerdragt, den her er en gammel fugl. Sort buskjold og så sådan det rustrøde ryg. Det er også en almindelig ryle, den der. Det er bare en ungfugl. Og det kan man kende på de der sortplettede flanker. De kan være, det var sagde lige om, at de kan være meget tillidsfulde, når de kommer ned om efteråret, eller om efteråret, det er faktisk nu, at det er ved at være, at så er de... Så tror jeg ikke, de har opdaget, at mennesker kan være farlige. Så fisker... Det med fiskehegn, det er jo mange af det. Ja, rigtig mange. Så spurgte jeg Claus Sandø en dag, da vi stod og snakkede om de her fiskehegn. Tidt ofte så ser jeg, at de står midt ude på et mark. Ja. Og jeg tænkte på, hvad fanden laver de det? Altså, det hedder en fiskehegn. Jeg forstår, at de hedder frø og fisk og så videre. De æder alt. Det gør de faktisk, at siger Claus. De står og æder alle mine mus, så de er bare velkommen. Ja. De står og spiser mus ud på marken. Ja. Og de står og det er ligesom brumsigt, så napper de lige en mus. Ja. De tager hvad som helst. Det er dens måde at jage på, det er at være helt stiv, og så vente på, at der kommer et eller andet forbi snuden på hende. De kan polere den, de bliver ind i Hvidehavet. Ja, og tømmer guldfiskebassinet. Men der er altså også rotter, der er ude i Hvidehavet. Det er altså også, ja. Disvaler kan man sagtens møde i store mængder ude på langs med klinterne. Den bygger reder på samme måde som isfuglen ved at lave op til en meter dybe gange ind i brinken. Hvor blev modsejlet tidligere? Ja. Hvordan bygger de? De bygger næsten som svalerne, helt op under, altså den op, ja, i sådan noget mudder. Ja. De bygger simpelthen en mudderrede eller sådan en skål, ikke? Helt op under gesimsen eller udhænget. Og eller på klippesider. Ja, men det er ikke som dem der. Nej. Og det der forskellen, det er, at det to helt forskellige arter, fordi mursejleren er en sejler, og digesvalen er en svale. Og det kan være, fordi de ligner jo hinanden, men det er to helt forskellige. Det er næsten ligesom at sige gæs og inder. Og en solsort han. Ja, det var det engang. En gang for 100 år siden, der var solsorten en meget sjælden fugl. Der var de ikke hjemme i haverne. Der var det sådan en... der levede ude i skoven, og I vil opleve også, hvis I går tur i skoven og ser en solsort, så flyver den med skrig og skrål hurtigt væk. Altså hvis sjældent man ser en solsort ude i skoven, den giver sky. Men de her, de har så tilpasset sig. Vi har ikke ret mange spætter på Sjælland. Stor flagspætte, lille flagspætte, måske en sjælden gang. En grønspætte. Nej, og så er der kommet sortspætter i Nordsjælland. Dem har vi ikke hernede. Eller der er ikke ret meget i hvert fald. Kurtigt, der er også rødspætter. Der er også rødspætter, ja. Der er faktisk ude i Karlsorgskov, der kan man høre spætter. Ja. Ude ved leder. Ja. Det er ikke noget særsyn med flagspætter. Tidsmæssigt. Yeah.